Juan, nu skal vi til det. Nu skal du se en af Danmarks store stoltheder. Kæmpe stolthed. Det her er en ting, som folk kommer fra hele verden. Det var hele verden. De kommer hele vejen hertil for at se det, som de forbinder med Danmark. Forvent det største. Regn med det vildeste. Nu kommer vi til det. Følg med mig. Juan, det er derovre. Ja. Godt, Juan. Vi er nået til det næste punkt her, i du skal søge asyl, og det er den lille havfrue. Den lille havfrue, lige inden jeg går videre med det, så har jeg grund til, at have briller på igen. Det er fordi, som sagt, så er det, man hører bedre efter, når folk har briller på. Og vi har også fundet ud af, at man hører bedre efter, når folk har hestehale. Og undersøgelser, nye undersøgelser har vist, man hører særlig godt efter, når folk har pibe. Okay, prøv at høre. Lille havfrue. Bygget i 1913. Bygget, skulptureret, lavet i 1913. Den blev skænket af vores brygger, Carl Jacobsen. Så man kan sige, det er en velskænket statue. Okay. Nå, men den er hugget af Edvard Eriksen. Han var den, der lavede den. Og Edvard, han brugte faktisk sin kone til at stå model. Og så det der, det er hans kone, Eline Eriksen. Så hvad ved vi om Eline? Rimelig små børn. Det er sådan noget, du skal huske, Juan. Altså, du skal huske, de spørger dig til prøven. Hvordan var hendes kager? Var det gode kager eller dårlige kager? Det er det, der kommer til at være det afgørende, om du får asyl eller ej. Kig på hende. Sådan. Det var ikke hende. Ikke? Store patter, små patter. Store patter, små patter. Asyl, ikke asyl. Asyl, ikke asyl. Husk det.